Og så er det der begreb patologisering, som jeg har brugt i den mere almindelige danske udgave som sygeliggørelse. Hvordan undgår vi, at de psykiatriske diagnoser sygeliggør? Og så kan jeg spørge, hvad er sygeliggørelse? Hvad kunne et eksempel på det være? Det var nogle af australske forskere, som i 2006 beskrev en ny psykiatrisk tilstand, som de kaldte på engelsk motivational deficiency disorder. Motivationsmangelforstyrrelse. Altså, man har en eller anden form for forstyrrelse i sit motivationelle system, der gør, at det er vældig vanskeligt at blive motiveret. Man har svært ved at få tingene gjort. Man har svært ved at komme i gang med det, man godt ved, man skal. Og den her gruppe australske forskere udgav deres studie i British Medical Journal, som er et meget prestigefyldt tidsskrift. According to the British Medical Journal, one in five people are said to suffer from motivational deficiency disorder. Og de skriver, at vi tidligere stigmatiserede mennesker med den her lidelse som dovne, fordi det ligner dovenskab rigtig meget, men nu er det endelig blevet en videnskabelig diagnose. Vi kan sætte navn på det, og vi kan gå i gang med at behandle det. Og så giver de et eksempel på en person, som havde motivational deficiency disorder. Og det var en ung australier, som fungerede godt. Jeg tror, han var i den finansielle sektor. Og så en dag så udviklede han MDD, som forkortelsen er. Han kørte hjem og stillede sin bil i garagen, åbnede sin australske øl og tændte for sit tv. Og så orkede han ikke mere. Han blev ekstremt doven. Og de skriver i artiklen, at patienten blev så ugidelig, at han overvejede, om det var slidet værd at fortsætte med at trække vejret. Han blev simpelthen så doven, at det var dødeligt. Så dovenskab kan blive så ekstrem, at det bliver en psykisk lidelse. Og det var det hos ham. Og det er jo derfor, der er brug for en diagnose. Det er derfor, der er brug for behandling. Og heldigvis så er de så i kompagniskab med en medicinalvirksomhed, og de er ved at udvikle en pille mod den her sygelige form for dovenskab. Og den gav de ham, og det gik ikke lang tid, så var han tilbage på arbejde. Og det er jo da godt. Det, som bare er en form for epilog til historien, det er så, at historien blev udgivet den 1. april 2006. Og det var en aprilsnar. Og det var selvfølgelig morsomt nok. Men det triste ved historien, det er, at der er rigtig mange, der både dengang og nu nærmest ukritisk har tænkt, nå, men nu kan dovenskab også gøres til en psykiatrisk sygdom. Ergo skal det behandles. Og det skete faktisk. Og det var noget, et fupnummer, en aprilsnar, som British Medical Journal havde tilladt, fordi de gerne ville sætte kritisk lys på tendensen til sygdomsmageri, disease mongering, det forhold, at især i deres øjne medicinalindustrien konstant skaber nye sygdomskategorier, for at de kan skabe markeder, hvorpå de kan afsætte deres medicin. Det kan de jo først gøre, når der er noget, der er en sygdom, som den medicin kan anvendes mod.